her i en gade tæt på, hvor jeg bor, der ligger den ene håndværker, jeg ved ikke, hvad det hedder, buttehåndværker eller sådan noget. Der ligger den ene efter den anden, altså fuldstændig ikke andet her i hele gaden. Jeg ved ikke, hvor de går af, alle de der buttefigurer. Men så var det, da jeg kom her til, så sidder der den her mand. Ej, nu har han rejst op. Han er her. Ham der. Han sad her og arbejdede på sådan en buddha-figur. Og han har givet mig lov til at filme det. Jeg ved ikke, hvordan man gør, men altså, jeg forestiller mig, at det er noget, der tager mere end en formiddag. Og jeg ved heller ikke, hvad der så sker bagefter, om den så skal blive brugt som form, eller hvad, eller om det er lagt med noget. Jeg aner det ikke. Men det er sgu meget fascinerende. Jamen, jeg tror, jeg vil lade ham arbejde i fred. Og så vil jeg sige, thank you very much, sir. Thank you.